Yes, så er jeg ude og teste det nye rullesejl setup til kanoen. Og ja, ideen er jo, at man kan sejle i sådan kraftig vind eller normal vind med et rebet sejl, og så på en sø, når der ikke er så meget vind, så kan man hive hvad der ellers ville være alt for stort sejl ud. Rullemasten fungerer sådan nogenlunde. Nogle gange så bliver rebet til rullemasten spolet op nede under den der spole, så jammer det lidt. Så er jeg også i tvivl om mit ror egentlig er for stort, fordi jeg skal være meget sådan, korrigere rigtig meget, eller jeg kommer til at korrigere rigtig meget. Samtidig er det nogle gange vanskeligt at dreje, især i vendinger, når jeg ikke har så meget fart på. Ja, men man kan se, at jeg også kæmper her i vendingen med den lidt for lange rorpind. Men ja, så der er sådan et eller andet, det er lidt ikke sådan helt tunet. Så jeg tænker, et lille ror vil også gøre det svært at dreje den lange båd. Men at når man sidder og styrer, så giver man ligesom meget input hele tiden. Men så det man kan se lige om lidt. Ja, og her der kan man se, hvordan rebet ligesom har viklet sig rundt om akslen under spolen, og det er så det, jeg skal gribe frem for at vikle ud. Ja, men her der kan man se, at roraksen er lodret, men så er der noget, der bøjer. Så er der noget, der bøjer på der, hvor roraksen sidder fast. Der er sådan et vinkelbeslag, som bliver belastet ret meget. Jeg ved ikke, måske under de her manøvrer, hvor jeg kommer til at dreje roret for skarpt, så kan man se der, så bøjer det, og så roraksen er ikke lodret mere. Og det gør så, at der kommer rigtig meget belastning på rorpinden, og det hele det bliver meget sådan sætter mere og mere i svingning, og jeg har lidt svært ved at styre båden. Og så da det går op for mig der, så tænker jeg, at jeg hellere må få sejlet hævet ned. Det er det mindste til at mærke. Ja, og det er så her, som man kan se, så den her plejer at være vinkelret. Og det er jo hængslerne til roraksen, men der er så en skrue, der går ned igennem her, den der er bøjet, og hele det her vinkeljern er bøjet. Så der kan man sige, at jeg burde nok lave en eller anden plade jern udenpå her, som forhindrer den i at bøje op. Det at roraksen ikke var lodret, når jeg så hiver vandret i rorpindsforlængeren, det gør så, at der kommer mere stress, så jeg hiver faktisk ned og op i rorpinden, og det gør så, at den der samling, som man kan se, der var en popnit og en skrue, der knækkede. Så lavede jeg også en kændringsøvelse, som resulterede i, at den plade, som sværdet sidder på, fik den skrue revet igennem sig faktisk, og beslaget både, så der er mere, der skal forstærkes. Men til sidst så fik jeg testet min nye opfindelse, som er sådan en paddle float-agtig inspireret nødudrækker, som man kan række til, når man kæntrer og skal op i kanoen i bølger. Så kan man kravle op i den, inden man har tømt den helt for vand, eller måske endda inden man overhovedet begynder at øse. Det skal testes noget mere.
Og det virker til, at den er ret stabil. Ja, altså man ville slet ikke være i stand til at padle i den, hvis den var så stabil. Eller hvis den var så fuld af vand og slet ikke stå op i den. Så det vil jeg kalde en succes. Så skal der bare laves et lidt hurtigere måde at hægte den til toften. Den der paddel udrækker stammen fast til toften.